Det var da utrolig uheldigt. Vi har lige fået installeret de nye rør, og første gang der kommer rigtig regn, så er det utæt. De talte godt nok om, at det var en simpel tætning, man brugte. Jeg må hellere ringe til Kobalt med det samme, så jeg kan få en rigtig løsning, som er tryg og vandtæt. Det er hos Kobalt. Vi har et Ø110-rør, som kommer igennem et Ø150-hul i væggen, og det er temmelig utæt. Kan I hjælpe os? Det skulle ikke være noget problem. Det er en standardløsning, som vi kan sende til dig i dag, hvis du ønsker det. Mange tak. Den må I meget gerne sende med det samme. Det var dejligt med en hurtig levering, især i det her regnvejr. Det er dejligt med klar og tydelig vejledning, så der ikke kan gå noget galt. Det var da nemt at montere den nye Link-seal-tætning. Nu håber jeg også, at den er tæt i morgen tidlig. Skønt med en hurtig og god løsning, når man bare ved, hvor man skal henvende sig. Det var da godt nok heldigt, at vi kunne montere den nye Link-seal indenfra. Tænk, hvis vi skulle grave ned til røret udefra. Nu ved jeg helt sikkert, at jeg skal kontakte Kobalt næste gang. Jeg skal bruge en rigtig tætning af den ene eller den anden type, for de har jo flere fleksible løsninger.